Okay. Ja, jeg ved det godt, men jeg har også noget. Altså. Ja. Jeg ved det, men hvad sagde du simpelthen der? Velkommen til en ny video, jeg kalder for... Jeg vil jeg kalde for blokering af program. Jeg ser. Nu tager vi for dem, jeg tager Facebook. Det er ikke blokket lige nu. Facebook, det skal nok ikke blokket til at have. Så tager vi YouTube. Se, det kan man ikke komme ind på, fordi der er en idiot, der går ind på posten og blokker det hele. Så lad os se Xbox. X. Der er vi den. Xbox. Og så mega fedt, at det er opblokket. Så prøver vi lige Facebook igen for at sende det blokket. Blokere, ja. Nej. Ja, det sidder ikke. Og lige nu så laver jeg hvad så lidt af YouTube. Hvad man kan se, så kommer jeg ind på en slags søge. Det her er den der Rocket League, prøver med biler og eller... Se, så går vi i hvert fald ud her. Herude her, så går den tid. Ej, kan jeg ikke, når vi sidder og spiser? Jeg filmer mig selv. Dog. Ikke. Men som I kan se, at det er i hvert fald kantinen. Her sidder folk herude og spiser. Ja, det var så lige lidt hurtigt. Jeg spiser god dag, så I får mad i mad. Men nu er jeg også til at spise. Hej, hej.